Køkkenet i den her kombi came flexi er jo super praktisk, for man kan også bruge det undervejs. Det er lige til at komme til. Det eneste, man skal gøre, det er lige at tage presenningen her op, og klappe den her klap ned her, der normalt sidder her foran, og så er det simpelthen bare klar til brug. Så nu vil jeg gøre det, at jeg laver mig noget frokost. Det er jo super smart, at der er den her køleboks, der bare passer helt perfekt. Og den er jo lige ved hånden her. Jeg vælger så at tage alting op først, for jeg tænkte, det er lidt nemmere end jeg skulle åbne lukken hele tiden, og så kan jeg jo bruge låget her, som bor samtidig. Vi kan godt lide, at det er lidt nemt, når vi er på farten, så det er egentlig bare noget pålæg og lidt brød. En anden ting, der er jo rigtig smart, det er det her skærebræt, der er integreret her. Det er altid til rådighed. Nu er det ikke den store vilde frokost, vi laver i dag. Jeg elsker altså sådan noget form for pålæg her. Det er simpelthen så hyggeligt at spise, og det er nemt at have med, og det er nemt, når man er afsted på camping. Det kræver ikke en masse tilberedelse. Og når man er afsted, så gælder det også om at hygge sig og slappe af og være sammen med familien. En anden rigtig fantastisk ting med sådan en kombicamp er jo, at den fylder jo ikke særlig meget bag på bilen. Så det vil sige, at på farten, så kan man altså stoppe stort set alle steder, det skulle være for at spise sin frokost eller for at nyde en kop kaffe eller hygge sig. Nu holder vi 50 meter fra vandet ved en strand. Her kan vi altså nemt komme ind med en kombicamp. Nu er det ikke just danske specialiteter det her, selvom vi er i Danmark, men godt smager det alligevel. Mangler vi bare et par skiver brød. Så er jeg klar til frokost, og faktisk så tror jeg ikke, at vi bliver her og spiser den. Jeg tror, at vi går ned på stranden.